Der styrt. Dobbeltstyrt. Kæmpe styrt. Han har ikke skiftet tøj siden i går endnu. Ja, det. Det er det ikke godt. Hej. Hej, det var en. Roligt. Ja. Når jeg bliver stiv, er det svært at få den op. Han skrev til mig. Men da hun spørger om det er fordi jeg ikke tænder på hendes krop, bliver irriteret. Hun siger hun vil slå op. Bliver deprimeret, var jeg kunne finde noget at stikke op. Jeg søger både land og rige rundt. Noget er for småt, og noget er for stort, at det gør ondt. En Barbie-dukke og en lille gummiand kan mig erstatte en stor fyldt gasblå tissemand. Men pludselig så lød det ovenfra, hvor herres stemme og svaret var: når du er fuld og du skal have et rap, så må du bruge en penis af træ. En dildo, så må jeg gerne synge med. En dildo, en dildo, en dildo, en dildo, en dildo, en dildo. En dildo.